Center for Entreprenørskab og Innovation. Vi har som alle andre skiftet navn som cirka hver anden uge her i de sidste par måneder. Men nu er det landet på AU Center for Entreprenørskab og Innovation. Ja. Og ellers så er meningen med den måde at præsentere dagen på i dag, er at vi hovedsageligt, ud over de oplæg, vi får i dag, også kommer til at dele de succesoplevelser med hinanden, som vi hver sær har. Så første facilitering efter de første to oplæg, det handler om, at vi skal finde de rigtig, rigtig gode eksempler, vi hver sær har, helt konkret på, hvad er det, der skal til for, at de her succesoplevelser, de har med at sikre både social og faglig integration, hvordan kan vi lige dele det med hinanden? Så vi laver også sådan en form for speed dating, hvor vi får lov til at mulighed at møde så mange som muligt, lige med den lille fokus på den bedste oplevelse, sådan lige nyere tid, jeg kan huske, hvor den virkelig bare lykkes rigtig godt, enten for at inkludere socialt eller bare lige sådan, så vi når måske at dele med 10-15 mennesker. Når vi arbejder med rettesat undervisning, med learning spaces, med studiestart og hvad der ellers har ligget i de mere end 40 projekter, det er det, som er så stor en del af indholdet i den her organisation, som vi nu har kastet op i luften, og som ser ud til at, tror jeg faktisk, at komme ud på den rigtige måde. Jeg hedder Vibe, og jeg er studerende på Linguistik på 5. semester. Og jeg har været med til at præsentere et projekt i dag, der hedder Akademisk Studiekompetence, som er et projekt, jeg har lavet sammen med en medstuderende, Caroline Barslev, som handler om at give de første semesterstuderende nogle redskaber til at studere på universitetet. Så det handler om studieteknik, det handler om, hvordan man forbereder sig til undervisningen med læser- og notatteknik, og det handler om, hvordan man bedst arbejder med hensyn til gruppearbejde og feedback, ligesom der også er stor fokus på opgaveskrivning og opgavestruktur. Det har været spændende i dag, særligt at komme som studerende, fordi det er et forum med ret mange studieledere og administrativ personale, der arbejder med nogle lidt andre sider af studiemiljøet, hvor vi jo er aktive deltagere i det. Så det har været spændende at høre nogle andre projekter og få lov til at præsentere vores i et forum, hvor det bliver værdsat. Og det har været spændende at få noget input fra andres projekter til flere ting, vi kan i gang sætte på Linguistik. Som studerende, det at vi kom og præsenterede vores projekt til de første semesterstuderende og sagde, at vi har lavet noget specielt til jer, det gav en fantastisk opbakning, og det at de kunne se, at vi som studerende kunne sætte sådan et projekt i gang og føre det ud i livet, det inspirerede også dem til at sige, at jamen, det er nemt, eller det er i hvert fald til at gå til som studerende selv og tage noget ansvar for læring og studiemiljø og i gang sætte nogle nye projekter. Så det har været en ekstra gevinst til vores studiemiljø. Jeppe Bundsgaard, jeg er lektor i kommunikative kompetencer på Institut for Uddannelse og Pædagogik. Og i dag har jeg talt om, hvordan et modul, der hedder almen didaktik, kan tilrettelægges på en måde, så de studerende både oplever, at lærerne giver dem noget viden gennem forelæsninger, som eventuelt videostreames, og at de selv diskuterer det her indhold med hinanden, både på fagligt niveau, at de diskuterer, hvad er det, var det i virkeligheden, der blev sagt, og hvordan skal jeg forstå det, der blev sagt. De diskuterer det i forhold til en praksis i form af nogle cases, som de prøver at applicere den her faglige viden på. Og så også, at de diskuterer det til sidst med læreren i holdundervisning, hvor læreren prøver at udfordre det, der er blevet sagt, både i forelæsningerne og i de diskussioner, som de studerende har haft i weblogs. Altså, jeg synes, at det har været en spændende dag. Jeg synes, det er rigtig interessant det her med at holde møder, hvor man gør forskellige ting. Altså, hvor man ikke bare sidder og lytter, eller hvor man ikke bare sidder rundt om bord og taler, men at man mødes med forskellige personer på forskellige tidspunkter. Det, der selvfølgelig altid er udfordringen, det er, så det kan føles stressende, at der er så kort tid til de forskellige dele af sådan en dag. Men jeg synes, det har været rigtig spændende at møde nogle kolleger, som har haft perspektiver på at undervise på interessante måder, også fra andre steder på Aarhus Universitet. Jeg hedder Peter Stein Jørgensen, og jeg er pædagogisk konsulent på Undervisermetroen,
som er en netressource til underviserne, hvor de kan få gode råd, inspiration og idéer, som de kan bruge i deres undervisning og til at iværksætte mellem undervisningsgangene som rammesatte aktiviteter og til i denne omgang give feedback. Undervisermetro er en masse andre indgange, hvor man har mulighed for at finde nogle ting, som man bruger i forbindelse med sin pædagogiske virke. Og man vil kunne finde det på nettet, hvis man vil have noget mere information. De fleste af jer går ud fra at kender studiemetroen, selve metroen. Det kommer til at se sådan ud. Her. Det er forløb, og det kan ændres. Undervisermetroen, som jeg er i færd med sammen med min kollega Lotte Rineker, at lave et forprojekt til. Og det vi har gjort, det er, at vi fra forsamlingen har gennemgået, hvad der nu ligger på forløbet, hvad vi arbejder med indtil nu, og hvad der er vores planer, og hvad der er vores rammer. Og derfor vil vi godt til det videre arbejde have respons for de grupper, som vi har sammensat. Der er en lærergruppe, der er en studieledergruppe, der er en studerende gruppe, og der er en administrativ, eller det vi kunne kalde også undervisningsmæssige udviklergruppe, sådan så vi får for forskellige gruppers behov til en sådan undervisermetro. Ja, jeg synes, det har været en rigtig dejlig dag. Vi har arbejdet sammen, og det synes jeg er vigtigt. Vi har delt en masse af de succeser, som vi har haft i de mange projekter. I sådan nogle lynhurtige speed datings, hvor der heldigvis var så meget at fortælle, så vi skulle sparkes ned af stolen og videre til den næste. Og så har vi arbejdet videre med, hvordan skal vi fortsætte det her arbejde i første omgang og opsamle viden i vores undervisermetro. Men derefter så vil jeg også sige, at vi har nu et åbent vindue, før organisationen falder fuldstændig på plads, hvor vi skal have det her til at virke som noget af det, der skal ligge og rulle i det aller vigtigste, vi har på art i uddannelsesdelen, nemlig vores uddannelsesfagudvalg med underviserteams og studenterkontakt og vores uddannelsesledere, som skal stå for at udvikle. Fordi det er det, vi er i gang med, og det er det, vi skal gøre de næste mange år. Jeg synes, i dag har ikke bare været en god afslutning på de plus 40 projekter, vi har haft. Det er en rigtig, rigtig god begyndelse på de næste år.